Vi har muskelkontraktioner, og så vil jeg lige starte med at forklare, hvordan musklen er opbygget. På billedet her, så ser man et tværsnit af en muskel, og musklen den er omgivet af en bindevævshinde, som er det røde herude, som man også kalder muskelfascien. Og den her muskelfascien og det øvrige bindevæv, det samler sig for enden af musklerne, og så går det over i sener, som sidder fast på knoglevævet, som vi kan se heroppe og herovre. På den måde så kan musklen sende sin kraft til skelettet, og en muskel den er opbygget af muskelfibre, og omkring de her muskelfibre så ligger der også en bindevævshinde. Et bund af muskelfibre det kalder man for myon, som man kan se hernede, og det her det er så muskelfibrene. Og omkring de her myoner så ligger der en bindevævshinde. Og en tværbrusdannelse det sker ved, at aktinmolekyler har nogle bindesteder for myosin. Langs de to kæder ligger en streng, som består af en række stavformede troposinmolekyler, og det er den her. Det er det, man ser her. Under hviletilstand vil myosinbindingsstederne være dækket af denne streng, som ses her i midten. Lige her. Der er til hver troposinmolekyle fastgjort 3 andre proteiner, som i et kompleks kaldes troponin. Troponin har bindingssteder for Ca2+, det er det man ser her med det blå og det lille. Når Ca2+ bindes til troponin, medfører en ændring af tropomyosinstrengens beliggenhed. Den dækker ikke længere over myosinbindingsstederne. Myosinfilamenterne består af bundter af myosinmolekyler. Disse bundter har en form, som minder om en golfkølle. Myosinmolekylets hoved er dobbelt, altså det har et hoved i hver ende. Og myosinmolekylerne sidder på en speciel måde i filamenterne. Stavenderne vender altid ind mod M-linjen, og hovederne vender væk fra midten af mod Z-linjen ude i siden. Hovederne strider ud af myosinmolekylerne og danner her en slags tværbroer over mod aktinfilamenterne, som ligger skudt ind mellem hver myosinfilament. Hvad sker der i forbindelse med tværbrusdannelse, når man dør? Tværbruscyklusen så starter ved, at ATP binder sig til myosinhovedet, som man kan se her. Og så spaltes det til ADP og PI, og så rettes myosinhovedet op, og det kan ses her. Og hvis der er ATP til stede, så kan myosinhovedet bindes til aktin, så der dannes en tværbro. Og bindingen af tværbroen udløser myosinhovedets nikkebevægelse. Og frigør ADP og PI. Og tværbrugsbindingen brydes, når et nyt ATP-molekyle bindes til myosinhovedet. Og når man så dør, så danner kroppen ikke længere ATP, og så kan tværbrugscyklusen ikke længere forløbe, og det medfører dødsstivhed. Hvad sker der med tværbrusdannelse og sarkomerlængden, når musklen begynder at slappe af igen, og hvorfor sker det? Når en muskelkontraktion forkortes sarkomerlængden, og når man igen slapper af, vil sarkomeret blive forlænget igen til normal længde. En muskelkontraktion sker via tværbrusdannelsen, som lige tidligere er blevet forklaret. Og når musklen så igen slapper af, vil det resultere i, at der ikke bliver frigivet, eller at Ca2+ ikke vil kunne binde sig til troponin, og så derfor kan tropomyosins beliggenhed heller ikke ændre sig, og derfor vil myosins bindingssteder ikke blive frigivet, så myosin kan binde sig. Hvordan vil længden af sarkomeret se ud, hvis det sker henholdsvis koncentrisk, ekscentrisk eller isometrisk arbejde, og hvorfor? Sarkomerets længde vil ændres via glidefilamentmekanismen. Glidefilamentmekanismen gør, at under en muskelkontraktion er overlappet mellem aktin og myosinfilamenterne øget. Det vil sige her, at overlapningen er større mellem myosin og aktinfilamenterne. Det modsatte sker så, når musklen arbejder ekscentrisk, som vi ser heroppe, hvor overlappet mellem aktin og myosinfilamenterne er mindre. Under isometrisk arbejde, der vil sarkomerets længde være en mellemting mellem ekscentrisk og koncentrisk arbejde. Og det er altså, der er 3 længder. Der er koncentrisk, når musklen er strakt, ekscentrisk, når musklen er bøjet, og isometrisk, når musklen er afslappet og holdt på samme niveau. Det stof, som vi har valgt at fokusere på, som påvirker musklerne, det er nervegas,
som for eksempel sarin. Og nervegas det fungerer ved at det hæmmer acetylcholinesterase, som er et enzym, der nedbryder det muskelsammentrækkende transmitterstof acetylcholin. Og hvis man kigger på billedet her, så har vi heroppe en hæmmende synapse, og hernede har vi en stimulerende synapse, og det er så med acetylcholin. Og når en nerveimpuls den bevæger sig igennem neuronet, så er det et elektrisk signal, indtil det ankommer til synapsekløften, som vi kan se her. Og her er der simpelthen for langt imellem de to neuroner til, at det elektriske signal det kan komme over. Og derfor så bliver signalet kemisk og foregår gennem transmitterstoffer som f.eks. acetylcholin. Og på det postsynaptiske neuron, som er det øverste her, der sidder der i cellemembranen en række, det nederste her, der sidder der i cellemembranen en række receptorproteiner, hvor til den udskilte acetylcholin bindes, og hvorved der åbnes en række natriumionkanaler. En normal aktivering af nervesystemet, den varer kun i kort tid, hvorved nerveimpulsen den videresendes, og neuronet er klar til at modtage næste impuls. For at denne aktivering af receptorerne kan foregå kortvarigt, så skal acetylcholin konstant nedbrydes i synapsen, hvilket som sagt bliver gjort af det her enzym acetylcholinesterase. Da nedbrydningen af acetylcholin ikke længere fungerer optimalt, når man er blevet påvirket af nervegas, så bevirker det, at receptorerne ikke kommer tilbage til hviletilstanden, hvilket igen resulterer i et ikke-funktionelt nervesystem, da neuronen nu er låst fast og ikke kan modtage eller sende andre nerveimpulser. Og det er så grunden til, at ofre, der har været udsat for nervegas, de får kramper og åndedrætsbesvær, eller at åndedrætsfunktionen den helt ophører, fordi at åndedrætsmusklerne de bliver simpelthen ramt af lammelser, fordi at kropsmuskler ikke længere kan slappe af, som følge af de her konstant aktiverede receptorer.